til han vågner? Jeg synes ikke, han har været vågen sidst på dig. Jamen mor, hun skal lige løfte hovedet på dig. Lige så stille, når du vender hans hoved op. Lige så stille. Hvor må jeg se det? Hvor må jeg kigge på dig? Hvor må jeg se det? Kom så. Det er som om han kigger et sted ovenover dit hoved. Ja. Hvor må jeg se? Hej. Der er nogen, det er sådan, for han er sur, tror jeg. Det er fordi, han er sur, tror du? Ja, jeg ved det ikke. Måske. Ikke? Bjarne, I må ikke selv begynde at lave om på hans mad. Det skal altså være efter aftale med så lav mad til ham selv for helvede. Nej, fordi det er ikke vores barn, det er jeres barn, men I skal høre efter, hvad der bliver sagt til jer. Så nemt er det. Nej, det skal vi med ikke. Det er med ikke vores forældre. Nej, men det kan jeg så kun notere mig. Jeg kan selvfølgelig ikke tvinge det til det, men jeg kan notere mig. Men alligevel snart skal jeg ud herfra, så det skulle da være lige meget. Jamen, det ved jeg ikke, om du skal, men nu har jeg sagt, hvad jeg har at sige, Bjarne. Jeg vil sige, hvis du vil snakke med mig, så synes jeg, du skal komme, for jeg er faktisk træt af at stå og snakke til en Gameboy. Jeg har ikke noget sådan noget. Nej, det er okay. Hallo, skatter. Er han ikke fin? Jo. Hallo. Vi skal ind på den her, så skal vi se, det er Nej, jeg skal godt hente dem, så sender hun med det samme. Se, Annie, prøv lige at gøre det færdigt, du er i gang med, så kan du skrive under på det der bagefter. Du er lige ved at sætte ham ud i gang med. Jeg kan godt forstå den der, indtil hun har skrevet under på det her. Ej, altså, det er så vigtigt. Prøv lige at høre her, Annie. Så længe han lige sover lidt. Du er lige i gang med at putte dit barn ud, og så putter du lige ham ud i barnet. Jeg kan godt stå der indtil, at hun har skrevet under på det. Helvede da, I må da kunne fatte et eller andet. Vores opgave er at se på, hvor lang tid kan et barn vente på, at forældrene kan lære at blive forældre. Så jo længere du lader et barn gå ind i en fejludvikling, jo sværere vil det også være at hente det barn tilbage igen. For der er ingen tvivl om, jeg synes, at nogle børn er født til at skal kunne holde til utrolig meget. Jeg synes selvfølgelig også, at det er vigtigt, lige så langt som vi overhovedet kan, at støtte forældre i at blive forældre til deres børn. Fordi jeg tror, det er vigtigt, at børn har deres biologiske forældre. Jo, det er det. Men det er godt, du vil sige noget. Bare gider ikke over på det, nej. Bare gider ikke høre på det, nej. Du får ikke noget at spise på det. Se, du skal bare høre. Prøv her. Og så giver du mig, så se. Prøv her. Så bare helt stille. Typisk ikke. De gør så meget ud så lidt. Jeg synes, du skal ind og sætte over på stolen. Ja, men jeg skulle lidt. Prøv at tænke. Nej, det er bare, du kommer og giver mig en klud. Jeg kan tørre med. Prøv at tænke, de gør så meget ud så lidt, bare. Det er jo den eneste måde, han kan snakke på. Det ved jeg godt, men prøv at tænke, hvor meget de gør ud så lidt. Du prøver at koncentrere dig om. Det gør jeg også. Det gør jeg stadig. Man kan godt snakke, selvom giver en flaske. Det er så vigtigt, at du sidder og kigger ham i øjnene, mens han får flaske. Jeg kigger alligevel ikke mig i øjnene. Nej, det er nemlig det. Og det er netop det, han skal lære. Men det lærer han jo aldrig. Fordi han gør det aldrig, når jeg sidder og kigger på ham. Så gør han faktisk aldrig næsten. Så kigger han aldrig i øjnene. Nej, faktisk næsten ikke. Det er dig, der skal få ham til at få lyst til det, Bjarne. Og det er meget vigtigt, at han lærer det.